Jeg driver et plantebrug her i udkanten af Nibe med 180 hektar. Jeg driver ikke maskinstation, men hjælper nogle gode naboer i området med noget høstarbejde og har i den anledning fået den tredje CX-majtaske. Vi startede for 8 år siden med en CX-840 med et 24-fods standard skærebord. Så valgte jeg at bytte på det tidspunkt, da den var 4 år gammel, at få med selvoprettende solkasse. Og der byttede vi så til 30-fods skærebord. Jeg valgte så her i vinter at bytte den maskine til en ny maskine magen til. Så når man kommer ind til Jens Peter og skal have byttet sin majtaske og tage en magen til, så er hans opgave jo at sælge noget mere udstyr. Og det blev jeg først lige lidt skuffet over, for den maskine, jeg gerne ville have, den var udgået af programmet. Man kunne simpelthen ikke få den, den blev ikke indført i Danmark mere. Så vi skulle have en større model med en større motor, og vi skulle have det udstyr, der nu fulgte med der. Og det var jo en mere pris, som jeg lige umiddelbart ikke var klar til. I den forbindelse kommer snakken så vidt omkring, og Jens Peter begynder at snakke om Vario feed-skærbord. Og det var min holdning, at det havde jeg jo slet ikke noget at bruge til. Det var tungt, og det var uhåndterligt. Det var min umiddelbare holdning i vinter, da vi sad og forhandlede om nye majtasker. Og jeg lader mig så overtale til, at vi skulle prøve det. Og det har jeg så bestemt slet ikke fortrudt. Det har været en voldsom positiv oplevelse. I nogle situationer er en mere kapacitet på op til 10%, men 5% i hvert fald i alle områder. Kapaciteten er blevet væsentligt bedre med vores nye Vario feed bord. Vi har jo tidligere haft 24-fods bord og 30-fods bord som standard, og nu 30-fods Vario feed på en ganske almindelig røstermaskine. Inden for manøvredygtighed, der har vi jo hele tiden været overbevist om, at CX-majtaskeren gør det helt utroligt godt. Dengang vi gik til 30-fods bord, som jeg har kørt med i 4 sæsoner, der har vi jo kun 18 meter foran jer, og vi vender uden at bakke. Det har altid været kutumen, og den er bare hurtigt rundt. Den kan vende rundt på en tallerken, vil jeg sige. Med hensyn til daglig vedligehold, der har jeg det sådan med CX-majtasker, at det er rigtig godt sammen med et dyrehold. Eller hvad man nu ellers skulle lave som landmand, fordi i høstens arbejde er der mange andre ting, man også skal tage sig af og tage sig til. For daglig vedligehold, det strækker sig til tanken. Og imens den bliver tanket, så kan man faktisk nå at smøre de der 5 smørsteder, og så lige tjekke sit luftfilter. Og så give kæderne en dryp olie. Det er det, det drejer sig om. Det er, jeg kan indskrænke det til 30 minutter. En gang om ugen bliver den smurt 50 timer, det tager måske en time. Indretning, perfekt, god ergonomi, godt udsyn, fornuftigt med arbejdslys. Selvfølgelig skal der være lyd i kabinen på en majtaske, så man ikke hører, den arbejder. Og der er et tilpas støjniveau til, at man, når man kører med sit Vario feed skærbord, kan trimme cylinderen, så man kan høre, den spænder. Det er altså en god fornemmelse. Nogle gange bliver man næsten nødt til at skrue ned fra radioen for at høre, at cylinderen den arbejder så jævnt, som den gør. Med hensyn til vores nye monitor med soft-touch-skærm, så er jeg da voldsomt overrasket over, hvor meget jeg har manglet det før. Det vidste jeg bare ikke, da jeg kørte med den gamle skærm, som egentlig jeg synes virkede rigtig godt. Men med det nye soft-touch virker det altså meget mere logisk opbygget, og den er rigtig nem at betjene og rigtig nem at kalibrere, hvis man skal ind og kalibrere sine udbyttemåler. Når man har kørt gul majtasker, så er man jo ikke i tvivl om, at gentagelsesværdien er rigtig. Vi har jo altid, og man kan selv gå ind på nettet og kigge, der er jo ikke nogen brugte gule majtasker til salg af betydning, når man går ind og søger på Maskinbladets hjemmeside. Og det vidner jo om, at maskinerne er solgt, fordi de har en høj værdi. Ønsker til fremtiden, det er lidt svært, men det kunne for eksempel være et ønske om mere arbejdslys bagud. Der er lige lidt mørkt bag ved majtasken, men når man ved, hvor man har bagenden henne, så er det måske ikke så galt at famle rundt i mørket. Men i nogle manøvresituationer var det i hvert fald ønskværdigt. Der var lidt mere lys bagud.
Hvis jeg skal nævne tre ting, som jeg godt vil fremhæve i forbindelse med CX Majtaskeren, så er det i hvert fald den nye model her, så er det venderadiusen, som er særdeles tilfreds med. Så er det mit VarioFeed skærebord, og så er det monitoren, den nye softwares monitor. Det har i hvert fald løftet maskinen væsentligt, vil jeg sige.